Ja. Og så sover han. Nej, men man kan ikke sove ud, så. Ja. Men du sover mig. Så naturen lige, fordi så rejser du lige for lige der. Jeg tror tyrene vandt over Sovjetunionen. Nej, det var kun mig, der vælger Jeppe. Jeg vælger. Hvad handler den der bog om, Jeppe? Jeg vælger bare. Hvad? Den her. Skal vi læse den? Igen? Thomas, så må du læse den. Skal jeg læse den? Ja, jeg læste den i år. Okay. Nu må det stoppe. Lige sætte kameraet skidt. Og far, du skal sige flat på en fjollet måde. Nej, Jeppe han kan have replikkerne. Og du skal sige flat på en fjollet måde. Måske kunne vi sige skavler. Og du skal sige, hvad? Hvad skal jeg sige? Du skal sige fjollet med flat. Ja. Skal vi nu have rødbeder til morgenmad, drenge målvarp? Jeg hader rødbeder. Rotte satte gryden fra sig med et drag. Og hvordan tror du så, at jeg har det? Du tror måske, jeg kan lide rødbeder, var? Jeg hader faktisk også rødbeder. Ja, afbrød Nisse. Jeg synes heller ikke, det er sjovt. Men vi har altså kun rødbeder og løg tilbage i spisekammeret. Og vi tager først ned og fisker, når det bliver lyst. Kan I huske den gang, hvor jeg og Nisse havde allerede bredt armene ud og skulle lige til at fortælle om den arbor, som han næsten fangede sidste sommer, da det bankede på døren. Du skal sige flat på en fjollet måde. Jeg synes ikke, vi skal åbne, viskede Rotte. Fredelige dyr banker der ikke på, før solen står op, gør de vel? Høj stemme. Nå, han visker jo. Okay da, men næsten fikser ikke. Nej. Ikke med mindre de knibe, sagde Nisse og åbnede døren. Udenfor stod en bleg, sortklædt skikkelse. Hans lange kap blafrede i vinden. En vam, skreg Muldvarp og trak døren i, så den smækkede med et brag. Nej, Sagde hvorfor Muldvarp. lukker du? Hvorfor? Så smækkede han døren i. Men det skulle du ikke. Nej, okay. Hvem er Muldvarp? Ja, hvem er Muldvarp? Hvem tror du? Er det ham der, eller ham, eller ham? Det er ham. Ja. Men jeg kunne ikke huske Nej, det er okay, skat. Muldvarp, brummede Nisse. Synes du ikke, at det var en smule uhøfligt? Og Muldvarp rystede på hovedet. Kunne I ikke se det? Se hvad, friske Nisse? Det er en vampyr, viskede Muldvarp med øjne så store som citronmåner. Nisse rystede på hovedet. Visse vasse. Vampyrer findes slet ikke. Som min onkel Noller altid sagde, så skal man ikke tro på hvad som helst, bare fordi man selv er en nisse. Rotte nikkede og sagde, at den fremmede i hvert fald forstod at klæde sig pænt. Og inden Muldvarp kunne svare, havde Rotte åbnet døren. Du skal sige på fjollet måde. På fjollet måde? Lene, hvordan siger du det på en fjollet måde? Ja, hvordan siger du det på en fjollet måde? Hvad for noget? Vlad. Vlad. Jamen, så siger jeg det også. Nej, flat din mose, man kan prutte. Jeppe kan sige det. Martin, man er pruttebisse, og du kan kalde dig Bart. Nå, undskyld, jeg forstyrrer, hvislede den fremmede. Men jeg er så træt. Det er vel ikke muligt at sove her? Jo, selvfølgelig her. Jeg siger det. Og jeg siger det på vampyrstemmen. Lad den mere sødt maus. Ja, det er rigtigt. Ikke kan mamla. Ja, undskyld, afbrød Rotte. Men hvor har de dog købt den kappe henne? Den er forrygende elegant. Synes du? Den læspede Vlad smigede. Så ganske bestemt nikkede Rotte. Ja, knapperne skulle måske have været blå, men ellers, Rotte, vridsede Nisse. Skulle vi ikke invitere vores gæst på en kop te, før vi begynder at spørge til hans garderobe? Nej, ellers tak. Rystede Vlad på hovedet. Jeg vil helst gerne sove. I har vel ikke et kælderværelse, hvor jeg kan sove? Jo, selvfølgelig, nikkede Nisse. Hvis du helst vil sove om dagen, så... Muldvarp, vil du vise Vlad ned i kælderen? Muldvarp, hvor er du? Og Vlad var for længst gået i seng, da de fandt Muldvarp. Han havde gemt sig under sengen, hvor han lå og viftede med et bundt løg.
Hvad laver du med din løg, lo Nisse. Jo, hvis du ikke skulle vide det, begyndte Muldvarp, så kan vampyrer faktisk ikke tåle løg. Nisse rystede på hovedet. Jeg aner ikke, hvad vampyrer kan tåle eller ikke kan tåle. Jeg er også lige glad, for de findes ikke. Kom nu ud. Vi skal ned til søen og fiske. Om det var muligheden for at komme ud af hulen, eller udsigten til at fange noget ordentligt aftensmad, der lokkede Muldvarp ud, var ikke til at sige, men det var i hvert fald en dejlig morgen. Himlen var høj og frostklar, og mosen lå helt stille under vægten af den nyfaldende sne. Bare vent. Ja, oven på isen, ikke også? Bare vent, sagde Muldvarp, mens han halede endnu en aborre op af sit hul. Jeg vil vædde på, at Vlad ikke spiser en eneste fisk. Det gør vampyrer ikke. Så går det vel endelig op for jer, at en anden vampyr. Nisse og Rotte rystede begge på hovedet. Vlad stod først op, da aftensmaden stod på bordet. Sid ned, sagde Nisse og slog ud med armene. Det er smørstegte aborrer til aftensmad, og de er helt friske. Nej, eller tak. Hviskede Vlad. Jeg spiser ikke fisk. Det gav et sind i Nisse, og de kunne høre Muldvarp råbe, hvad sagde jeg? Inden for soveværelset, hvor han lå gemt sig under sengen. Undskyld, men begyndte Rotte. Er foret i deres kappe lavet ægte silke? Vlad nikkede og mumlede noget om, at han blev nødt til at gå en tur. Det var jo det, jeg sagde! Du bliver nødt til at sige det med navn. Du bliver nødt til at sige Okay, det. jeg siger det. Ja, det må jeg nok sige, mumlede Nisse, der pludselig var blevet helt bleg. Ja, tænk engang. Ægte silke, sagde Rotte henført, mens han drømmende så ud af vinduet efter Vlad. Han ligger og sover i en gammel æblekasse, gøs Muldvarp. Han og Nisse havde ligget søvnløse hele natten, mens de ventede på, at Vlad skulle komme hjem. Vlad var først kommet tilbage lige inden daggry, hvor han var gået direkte ned i kælderen. Ja, det er godt nok mærkeligt. Hvis det ikke var fordi, at vampyrer ikke findes, så vil jeg Muldvarp rystede på hovedet. Okay, hvis det skal være på den måde, så sniger vi os efter Vlad i nat. Det er fuldmåne, og vampyrer har ingen skygge i månelys. Så kan I selv se det. Nisse nikkede nervøst. Men den nat var der ikke nogen måne. Tunge mørke skyer hang helt ned til træernes frosne grene, og Nisse, Muldvarp og Rotte lod nu alligevel, som om de gik i seng, da Vlad sagde, at han igen ville gå en lille aftentur. Nu har han ikke spist i 2 dage, hviskede Muldvarp, mens han sneg sig gennem sneen, så klodset som kun en Muldvarp overlæssende løgn kan gøre det. Næh, men har du set, hvor elegant i tøjet han stadig er, sukkede Rotte. Shh, tyssede Nisse. Han er stoppet. De kiggede forsigtigt frem under et fyrretræ, og Vlad stod midt på den snedækkede eng. Han havde en skovl i hånden. Vinden hylede i den gamle pils grene, der som krumme fingre rakte op imod den sorte himmel. Vlad skrabede sneen væk og begyndte at grave i den frosne jord. Mens han stod der, gled skyen til siden, og månen stak sit blege ansigt frem. Muldvarp og Nisse holdt vejret. Vlad havde ingen skygge. Hvor blev Rotte af, pustede Muldvarp, da han og Nisse kort efter lå i sikkerhed under Nisses seng. Han blev vist derude, gispede Nisse, og Muldvarp tog en ordentlig bid af sit løg, da hoveddøren pludselig gik op. Muldvarp og Nisse lå helt stille. Ja, du må altså undskylde de andre 2, knævede Rotte. Man skulle tro, vi aldrig fik besøg. Og der lød en raslen med potter og pander. Vil du have en kop te, hr. Vlad? Nej, ellers tak, hviskede Vlad og rykkede helt tæt på Rotte. Ikke se, jeg tørstig efter. Nej. Hold ud, Rotte. Hvad? Du har ikke noget bleje til det. Det er rigtigt. Det er ikke te, jeg er tørstig efter. Det var også det, jeg ville sige. Nej, du skal sige, jeg er tørstig efter blod. Så snart lige forfra en lille slut. Vil de have en kop te, hr. Vlad? Nej, ellers tak. Nej, ellers tak, hviskede Vlad og rykkede helt tæt på Rotte. Det er ikke te, jeg er tørstig efter. Blod? Nej, for det er faktisk ikke blod, jo. For det han er, men det kommer han til om lidt. Han er en vampyr. Ja, men han er jo vegetarvampyr, ikke også? Så han spiser faktisk ikke blod, men det tror de jo. Hold ud, Rotte! Vi kommer! Og Muldvarp og Nisse væltede frem under sengen og sprang ud i køkkenet med et løg i hver hånd. Og Vlad stod ved køkkenvasken og så lettere forud.
mens Rotte havde klemt sig helt ind i hjørnet ved kakkelovnen. Jeg troede i virkeligheden hellere, jeg vil have et glas vand, stammede Vlad. Jeg tror også, at jeg skal i seng nu. Og før Muldvarp og Nisse kunne nå at se rigtig farlig ud, var Vlad gået ned i kælderen og havde lukket døren efter sig. Det var i sidste øjeblik, mumlede Nisse, mens Muldvarp stod og viftede med et løg. Så I det? Så I, hvordan han stirrede på løgene? Jeg tror, han blev bange for os. Nisse nikkede. Måske. Men han bor altså stadig nede i vores kælder. Inden det blev lyst, havde Muldvarp fundet på en plan. De skulle lave en fælde. En rigtig snedig fælde, hvis Muldvarp selv skulle sige det. Prøv lige at se her, sagde Muldvarp, og hold noget, der lignede en dukke op. Når Vlad vågner, er han helt sikkert ved at dø af sult. Vi lægger den her nissedukke i sengen og gemmer os inde i skabet. Vlad ser dukken og kan ikke modstå fristelsen. Når han kaster sig over dukken, hopper vi ud og fanger ham med det gamle fiskenet. Jublede Muldvarp stolt. Nikkede Nisse. Det er faktisk en meget god plan. Men hvorfor skal det lige være en nissedukke? Og hvorfor har du brugt en rødbede som næse? Den ligner da meget godt, fnæs Rotte, og hjalp Muldvarp med at bære dukken ind i Nisses seng. Nisse, Muldvarp og Rotte sad klar i skabet, længe før det blev mørkt. Det var ikke helt let at være der alle tre, især fordi Muldvarp havde fyldt skabet halvt op med løg. Men det gik lige, og efter et stykke tid sad de faktisk helt godt. De var lige ved at glemme, hvorfor de sad der, da de hørte gulvet knirke ude i gangen. Og selvom det var bælmørkt, var der ingen tvivl. Vlad stod i døren. Det var næsten som om han stod og snusede. Hvad laver han? Hviskede Rotte. Shh, han kommer nærmere, tystede Muldvarp. Det så ud som om Vlad svævede ind i rummet. Han kom helt hen til sengen, hævede armene og bøjede sig ned over dukken. Han åbnede munden, og Muldvarp kastede sig ud af skabet. Nisse fulgte lige efter med nettet. Der lød et brag. Tag den! Og den! Vrælede Muldvarp. Hold nu fast, Muldvarp, råbte Nisse, og så tændte Rotte lyset. Vlad lå nederst med hele munden fuld af rødbede, mens Muldvarp sad ovenpå ham og prøvede at vikle sig ud af nettet, som Nisse holdt rigtig godt fast i. Ha! Jublede Muldvarp. Nu fik vi dig, din lede vampyr. Jamen, begyndte Vlad og tog endnu en bid af rødbeden. Jeg var så sulten. Og da jeg så lugtede... Hold nu op. Og da jeg så lugtede den her lækre rødbede, ikke også, Skat? Ja. Jo, du må gerne. Du har gjort rigtig godt, Skat. Nisse slap nettet. Spiser du rødbeder? Vlad nikkede og tog endnu en bid. Du har måske aldrig hørt om vegetarvampyrer? Hvad for noget? Bævede Rotte. Smitter det? Og nu begyndte Nisse at grine. Nej, Rotte, det smitter ikke. Når man er vegetar, så spiser man kun grøntsager. Vlad nikkede og spurgte Irvelina, om de ikke havde flere rødbeder. Er du sikker på, at du ikke heller vil blive? Spurgte Muldvarp og kiggede ud i vinternatten. Nej, ellers tak, hvislede Vlad og hankede op i sækken. Jeg har rødbeder nok til resten af vinteren her. Nu er det slut med at gå og grave i den frosne jord. Ja, det var godt, at vi kunne bytte lidt, smilede Nisse, og Vlad nikkede og skævede over på Rotte, som gik måneskinstur iført sort kappe med rødt sækkefor. Skal vi ikke lægge sådan til? Nej, nu skal vi altså op på soveskab. Ja, vi læser den nye morgen. Det må vi jo ikke.